Maskinen, mand! Sådan skal jeg nemlig være. Yeah! Ja! Så skal I bare være hurtige, så vi heller ikke så hårde. Til højre. Hallo, Claus! Hold så maskinen, mand! 5. Hvor det kører! 7. 9. Godt, det der, Claus! Og ikke skid med noget. Hallo! Hold så! Kæm så rulleskærelse. Hold tempo. Vejer ikke noget, mand. Vi ved. Hallo! Hold så en type. Tryk den lort, mand. Vejer ikke skid. Hallo! Kom nu! Næsten 2 minutter. Hold du prøver til ud af. Kom så fast, mand. Sej, hallo! 5 mere! En til! En til! Kom nu, en til! Kom nu, en til! Vejer ikke noget. En til! En til! En til! Yeah! Yeah! Yeah!